Benigal, I har et scenarie, som lyder, I skal vinde, Hvidovre skal tabe. Hvilken type kamp bliver det her på søndag? Nej, men altså, den bliver ikke så meget anderledes, end hvad vi er vant til. Selvfølgelig kan man så sige, at vi skal vinde kampen uanset hvad. Men vi går ud og forsøger at forrette nogle af de ting op, som vi ikke har været så gode til de sidste tre kampe. Og det er det, vi forsøger at arbejde videre med nu her. Vi har analyseret lidt på, hvad det er, der er gået galt. Hvad har vi misset? Hvad har vi gjort forkert? Og det skal vi selvfølgelig forsøge at få rettet op, og så skal vi slutte af med en god oplevelse til sidst. Så hvordan skal I forberede på kampen, også på dagen? Ja, men vi skal forberede, som vi plejer. Altså, vi går ind til alle kampe for at vinde dem, og det gør vi også på søndag. Og det forbereder vi os på. Så vi går ikke noget anderledes, end vi har været vant til, og vi plejer at gøre. Altså, jeg tror, det er vigtigt, at spillerne har en fast rytme, og de har noget tryghed i det, vi render rundt og gør og laver. Men det er klart, at der er nogle facetter i vores spil, som vi skal have gjort bedre, og det arbejder vi på. Uanset om I spiller første division eller anden division næste år, er du så tilfreds med sæsonen og med holdet? Ja, jeg har været super tilfreds med det hold, vi har. Jeg har været super tilfreds med den placering, vi har haft, og det år, vi har haft. Vi har ikke bare haft et godt efterår, vi har også haft et godt forår. Så jeg synes, at vi har haft en rigtig fin turnering, og det skal vi ikke glemme, selvom vi måske i søndags var rigtig skuffede efter kampen. Men når vi ligesom får alle tingene på afstand, uanset hvad der sker på søndag, så har vi haft en fin sæson. Og så et sidste spørgsmål igen, om det bliver første division eller anden division næste år, hvad kan I tage med fra den her sæson? Ja, men rigtig mange ting, synes jeg. Altså, for det første synes jeg, vi har lært at se, at vi har et godt fundament i vores måde at gøre tingene på, specielt defensivt. Vi har været lidt sårbare her over de sidste tre kampe, hvor vi ikke har ture nok i det fremadrettede, og vi har ikke ture nok at åbne op for tingene og give los fremadrettet. Og det kan vi selvfølgelig tage med os, at vi skal være bedre til det, også i de vigtige kampe. Men jeg synes, at vi har haft rigtig mange gode ting, som vi skal bygge videre på, og så har vi haft nogle små ting, som vi skal have rettet op på. Tak for det.